this event we have poets from 3 continents. And that is certainly extraordinary in these days, with this flight mess and everything. But we still have 3 fantastic writers for you. And the first one will be Julio Trujillo from Mexico. Welcome here. And this last poem, it was written from that side of the audience. Los poetas. En la tarima, tras unos refulgentes vasos de agua, nos encaran los poetas. Cuando sus ojos y los míos coinciden, no les sostengo la mirada. No sé cómo, esbozaría una sonrisa idiota. Helos ahí, tan expectantes como el público inverosímil que vino a escucharlos. Nos separa un espacio de inacción e incómodo silencio que aprovecho para aprender algo de ellos. ¿Qué hacen con sus manos los poetas? ¿Cómo las domestican para que estén sobre la mesa quietas, bien portadas, sin ostentar su íntimo alboroto? ¿Y qué hacen con su cara, tan aparentemente calma e inspirada? ¿Cómo contienen la delirante gesticulación que a mí me asalta cuando me escrutan las otras miradas? ¿Qué hacen los poetas con su cara? Y las piernas, que suele vedar un paño, ¿las cruzan y descruzan con apenas controlado frenesí? ¿Sí? ¿Por qué ninguno de ellos se levanta, arquea su esqueleto y se deleita con el tronar secreto de sus huesos? ¿Cómo es que los poetas, ahí sentados, esperando turno, no eructan andanadas de improperios? Les voy a preguntar, lo estoy haciendo, ¿por qué no abren los brazos y aletean, patéticos y bellos, para escaparse volando? Julio sagde, at det her digt, det er skrevet, eller man skal ligesom opleve det nedefra, hvor I sidder. Og det hedder Digterne. Selvfølgelig er det altid sådan, men det er den vinkel, eller det er den vinkel, som er i digtet. Digterne. Fra podiet bag nogle skinnende vandglas stiger digterne på os. Når deres øjne og mine mødes, fastholder jeg ikke mit blik. Jeg ved ikke, hvordan det går til, at jeg disker op med det her idiotiske smil. Der har vi dem så, lige så forventningsfulde som det usandsynlige publikum, som mødte op for at høre dem. Et inaktivt rum adskiller os, og den ubekvemme tavshed, som jeg benytter mig af for at lære noget af dem. Hvad stiller digterne op med deres hænder? Hvordan tæmmer de dem, så de kan forblive rolige på bordet, velopdragende, uden at afsløre deres indre forstyrrelse? Og hvad gør de med ansigtet, tilsyneladende så roligt og inspireret? Hvordan behersker de deliristiske grimasser, som overfalder mig, når de andre blikke undersøger mig? Hvad gør digterne med deres ansigt? Og benene, som et stykke stof plejer at skjule, krydser de dem og spreder dem med en frenesi, de kun med nød og næppe formår at kontrollere? Ja. Eftersom ingen af dem rejser sig, krummer de skelettet og forlyster sig med deres knoglers hemmelige drøne. Hvordan kan det være, at digterne, sådan som de sidder der og venter på deres tur, ikke udbyder salver af fornærmelser? Jeg vil spørge dem. Jeg gør det nu. Hvorfor breder de ikke deres arme ud og basker med dem, patetiske og smukke, for flyvende at flygte?